Så er man ligesom i gang. Mega fedt stykke. Ja, fed hop også. Ja. Hvad gør det? Ja.
Fedt. Bare kom. Okay. Det er et super fedt stykke herinde, og vi får mega meget fart på. Det er lidt glat derinde. Ja. Så pas på, fordi I er tæt på træerne. Ja. Det er eneste, jeg vil sige til jer. Det er nemt at komme til at køre for stærkt, og det er nemt at køre af. Men I vil opleve, det er super fedt. Mega flow. På et tidspunkt kommer vi om at køre på siden af en skov. I ser ikke tvivl, når vi ændrer retning. Den slutter i en bræt opstigning. Så hvis ikke I har et lavt gear, når I kommer til slutningen, så dør I opad. Ja. Så Roger that. Det er fint. Roger.
samme præmis her. Ja. God fart på. Løb på siden. Mega fedt. Ja. Er der også nogle højdemeter herude? Så har vi lige lidt princip. Man tænker bare, at man sidder og federe, men det er alligevel 300 watt. Lige nu, eller hvad? Ja, 280. Er det vatmålet i tanken, eller hvad? Ja. Indenfor her? Ja. De der flowstykker ja. Minder meget om det, jeg har over i vores skov. Ja, okay. Altså sådan i perioder. Ja. Nede her? Nej. Okay. Jeg går lige bag i dag, så bliver jeg afsat. Det er fint. Op ad den der bold.
Wow, der er stejl.
meget trafik. Nå, ja, ja. Når man kører sløjferne, så hænger klæder sammen. Nu herover er der et sted, hvor hvis du får kraft med, og sætter den hurtigt hastet op af. Du kan få den. Nu? Ja. Lige du kommer rundt om svingen her, så skal vi ind i skoven for den. Ja. Syg bakke. Ja. Den koster altså, den der. Jeg stoppede med at give den gas på det første plateau. Jeg ved ikke, om der er noget segment derop til. Jo. Oh, det er der nok. Det er der. Det er ikke herop til. Nej. Godt. Det de to der. Og der kommer nogen på cyklen. Bare luk røven. Nogle af de sløjfer, vi har passeret, kan vi sagtens kunne køre. Ja. Og nogle af dem er bøvlede. Men der er ingenting herude, der er ligesom det i Holstebro, ej, hvor du har gaps, og hvor der er deciderede fælder, der gør, at du falder af. Nej, okay. Sådan noget er der ikke herude. Nej. Vi kommer til et stykke nu, hvor på nedkørslerne, der er det high speed. Ja. Det har I set på de andre også. Det er der rigtig meget af herude. Mange af de high speed, der er, de er forholdsvis smalle. Ja. Og hvis I ryger ud i det. Ja. Ja. Så kører I den fart, I er trygge ved i forhold til dem, ikke også? Fordi der er ikke så meget at gøre med herude. Nej. Vi skrev lidt af sporarbejde i går, det kan jeg også godt mærke. Noget af de der tunge, vi kører i, det er noget, de lige har lagt. De har ikke fået sig selv ned endnu. Jeg kører bag os nedad. Godt. Er vi klar igen? Ja. Ja. Kan jeg køre foran Amund? Ja, det gør det bare. Ej.
langt ned til basebordet, det er kun 8. Det er sjovt, det er hårdt. Alligevel også, altså, jeg føler ikke, jeg mangler noget action. Nej, det er fedt. Der er mange fede hop også. I virkeligheden kan man sige, så ned alt det, vi har skåret fra. Det er alt det, der gør, at vi så sætter et princip i stedet for, ikke? Er vi hvad? Altså, at vi har, nogle af de der sløjfe, vi har taget fra, vi tager dem, så kommer vi med ind og kører.